Good morning, ladies and gentlemen. Let's take a break. A successful partnership for both companies. Her og nu. Frederik har forladt Bettina. Farvel, min skat. Fantastiske gallabilleder. Alexandras nye look. Aqua Claus, nu skal vi giftes. Her og nu ekstra. Kæmpe royalt årshoroskop. Frederik gør oprør. Alex gravid igen. Køb her og nu kun 10 kroner. I just colored the life back into my hair. It's a first in permanent hair color. Laboratoire Garnier har skabt Nathea Nutricolor. En hårfarvemaske, der nærer mindst en farver. It's like a beauty mask. Men til dit hår. Nathea tilfører dit hår nærende kur og frugtolie, mens det farves. That's when you need it. You'll feel the difference. And the color, vibrant. To give you a lift or change. Or give you back the color you were born with. Nathea Nutricolor hårfarvemaske. Garanteret af Laboratoire Garnier. Europæisk ekspert i hårfarving til hjemmebrug. Når du køber den nærende Nathea hårfarvemaske, får du fuld tilfredshed eller pengene tilbage. Nu kan solen skinne på alle familier. Citroën Berlingo Millennium fra 159.995 kroner. Mette har en dårlig samvittighed. Og så har Mette en god samvittighed. Hun er altid glad for Jakob. Næsten altid. Mettes dårlige samvittighed er vild med alt, der smager godt. Mens den gode, ja, det er den faktisk også. Derfor er Mette glad for Cheesy. Det er gode mejeriprodukter med lavt fedtindhold. Gode for dig og din samvittighed. Vil du i form i det nye årtusind? Feminergi giver dig i denne uge 32 sider ekstra med slank og sundhed. Masser af gode råd til at spise dig slankere. Ny flot mode, pink, en vinterkulør. Skøn boligreportage, flot funkisvilla med enkelte linjer. Du får det hele i Femina, Danmarks største kvindeblad. Kig ind. Afsløring. Kronprinsen køber smykker til Bettina. Frederiks frieri. Alt om parts romantiske nytårsnat. De smukke prinsesser stjal billedet. Kæmpe gallafest på slottet. Fransk skidrama. Robinson Jørgen bevidstløs. Stor tv-blad. Kig ind. To blade. Kun 10 kroner. Spis har lavet et nyt hotelkoncept, vi kalder Første Parket. I don't believe you. Jo, den er god nok. Første Parket er hoteller og lejligheder, der ligger lige ned til vandet. For eksempel på Kreta og Kypern. What about Spain? Også der, vi har Første Parket på Mallorca. Viva España! Og på Ibiza. Viva España! Men det allerbedste, ved du hvad det er? No, you tell me. Vi har Første Parket i alle kategorier. Wow, viva España! Nej, det gælder alle rejsemål, ikke bare Spanien. Ah, sorry. Ring til Spis på 33 48 48 34. Blæs rygetrangen et stykke med den nye mint sugetablet. Gå på apoteket i dag og vink vanen farvel med nikotinel. Med Ving flyver du til eksotiske himmelstrøg i verdens mest moderne fly. Bestil det nye katalog på 33 48 47 00. Før du bliver for sulten. Snup en cheeseburger til kun 9 kroner hos McDonald's. Teleudsalg. Undskyld, arbejder du her? Nej, jeg spiser. Det er bare fordi, jeg har hørt til Danmark har sådan en ISDN-løsning, eller hvad den nu hedder, på udsalg. Udsalg? Til Danmark, de holder aldrig udsalg, min ven. Men de siger altså over højtalerne, at der er halvt. Altså, nu må du snart holde op, din fedt syl. Den der til Danmark, de begynder at holde udsalg. Der begynder jeg at snakke tysk. Kvalitetsudsalg hos Tele Danmark. Få en ISDN-løsning til halv pris. Før 995, nu kun 495.
en vinosnitzel med gemüsebitte. Skynd dig til kvalitetsudsalg hos din Tele Danmark forhandler. Ja, yeah, Frank Mads. Frank han svindler med overnaturlige evner. I'm on my way. Med den perfekte partner. This could be the worst case I've ever seen. You're a parasite, Mr. Bannister. What's with the number? Men da en række uforklarlige mor indtræffer. Want to tell me what happened? Suddenly I felt this vice-like grip just squeezing my heart. There's only one way to deal with this thing. I gotta have an out-of-body experience. Nu er Frank den eneste, der kan redde os. Se Michael J. Fox i søndagsfilmen Hjælp, det spøger kl. 21 på TV3.